Jeg står her med Kajsa. Hun er en golden retriever. Hun er 9 måneder gammel, og det vi er i gang med nu, det er faktisk at gå en tur. Og bare det at gå en tur sammen med andre hunde, det er sådan noget too high, jeg skal komme efter dig. Hun kan godt de her 6 øvelser, som vi altid viser og altid gør. Men nu har vi gået dernede fra. Kajsa, kom. Kom. Sæt. Bling. Der falder jo fingre af fadet, fordi vi er i gang med at træne. Sådan er det, og når jeg siger falder fingre af fadet, så er det, at hun går derhen, og så skal jeg kalde hende tilbage igen. Ikke? Vi har gået en tur dernede fra, og nu skal vi turen tilbage. Det hun skal, det er, at hun skal lade de andre hunde være. De skal nok lade hende være, så skal hun nok lade dem være. Det vil sige, at hun skal egentlig lære deres selskab. Altså, at andre hunde betyder ikke, at jeg skal piske rundt og lege med dem. Det her med, at vi siger, at min hund skal socialisere, så får I et billede af, at der løber x antal hunde rundt derude, og løber og leger og løber efter hinanden. Det er jo det billede, vi ser, når det er, at folk de siger socialisering. Det er det ikke for mig. Socialisering, det er at være sammen med ro på, uden at vælte alle luttebrikkerne. Fordi det der med at løbe rundt, det er det nemmeste. Det kan hunden. Det er ikke en skid med træning at gøre. Det er bare noget, der det kan den. Så det er jo ikke noget. Det er jo bare. Det er jo ikke noget med træning at gøre. Træning, det er, at når hunden hører efter, og hunden kan lade tingene være og gøre det til ingenting, så bagefter, så kan du få mulighed at sige, værsgo skat, du må da godt lige gå ud og lege med de andre i x antal tid, og til gengæld kan du også komme, når jeg kalder på dig. Det er det, vi er nødt til at træne, hvis vi gerne vil have det. Så, nu løber hun derned, fordi hun ikke har været dernede. Kajsa, kom. Så er hun lidt nysgerrig på det, og hun er jo selvfølgelig ikke lige så tålmodig som de andre. Det er klart. Sæt. Bliv. Jeg giver hende ikke en godbid for at løbe derhen og komme tilbage igen. Jeg giver hende bare et kæl, og så er det det. Bliv. Så det jeg gør, det er, at jeg går med hende lige så stille og roligt, forventningsafstemmer med hende, og beder de andre egentlig om at komme med. Kajsa, god plads. Kom. Honey, smiller. Ibi. Nilo. Plads. Så går vi bare her, lige så stille og roligt. Man kan se, nu har jeg smidt snoren. Jeg har den rundt om armen her, sådan så hvis ting går galt, jamen, så har jeg trods alt stadig fat i hende her rundt om min arm her, højre arm. Ikke? Og så går jeg egentlig bare med hende sådan her, som om at det fuldstændig var en kort snor. Fordi så er der ikke tryk i snoren, og det er det, der også er væsentligt. Det er, at der ikke er at trykke den her snor. Ikke? Man kigger lidt efter kameramanden, og hvor er de henne, ikke? Vi går bare her, og jeg ønsker ikke, at det er, at hun skal gå og kigge på mig evigt og altid. Så jeg belønner hende ikke hver gang bare for at kigge på mig, fordi jeg vil gerne have, at hun egentlig også har næsen i jorden og læser avisen, fordi det er jo næste skridt, at du faktisk kan foretage dig nogle andre ting. Noget af det, som... Hvorfor er det egentlig, vi går turen? Det er det jo også for, at de læser de her aviser og får gjort alt det her. Vi vil bare gerne have det med ro på. Du ser, nu stopper jeg. Åbner min hånd her, sådan så hun ikke kommer i trykket. Ibi, kom. Det er også meget varmt nu her. Det kan godt være, at I ikke kan se det på videoen, men det er varmt. Så det er ikke noget, vi skal gøre lang tid ad gangen, det her. Og I kan se, lige snart jeg stopper, jamen, så stopper de andre hunde også, ikke? Nilo, bliv. Så stopper de andre hunde også, ikke? Men de vil gerne hjem igen. Og så sætter hun sig lige ned. Det er fint, Kajsa der. Så får hun lige en for det. Og så tager jeg hende igen lige så stille og roligt. Den her gang tager jeg hende bare sådan på ryggen og er der. Så jeg kan arbejde med den anden hånd. Plads. Og så går jeg bare med hende sådan her, fordi det hele det handler om, at hun skal kunne navigere og være her sammen med de andre, uden at egentlig nødvendigvis at skal tage kontakten. Fordi forestil dig nu, vi gik ind i byen, jamen, så gik vi jo på et fortorv jo. Så nytter det jo ikke noget, at de bare løber rundt og leger, når de er, nej det er godt skat, når vi bare er 4-5-6 hunde, der går sammen. Så det her med at gå en tur, det er væsentligt og vigtigt. Og nu kan jeg se her, nu har jeg givet hende ekstra antal mere snor. Så stopper jeg, når hun ikke kigger. Og så vil jeg egentlig gerne have hende tilbage. Det vil sige, jeg går egentlig baglæns. I stedet for, jeg gider faktisk ikke engang kalde på hende. Så kommer hun hen og sætter sig. Fin adfærd, det vil jeg gerne have. Og så går vi igen. Altså, vi kan ikke komme fremad, når det er, at du render deroppe. Og hun bliver altså ikke mere lykkelig af at nå at se jorden 2 meter før mig. Altså, det bliver det ikke mere lykkelig af. Hun kan nå at snuse det hele her, hvis hun har lyst, ikke? Og det skal hun have lov til. Selvfølgelig skal hun det. Hun skal bare ikke tage næsen i jorden som en plov, og så køre der ud af. Selvfølgelig skal hun ikke det. Fordi så den ro, det er jo ikke noget med ro at gøre. Det er bare, nu får jeg alt mit og alt det her. Ja, det gør du altså ikke. Kom se, nu har hun lige med Nilo der. Så stopper jeg, fordi han er rendt ud, sikkert for at prutte eller tisse. Og der lader jeg hende scanne. Det vil sige, hun står ikke i tryk. Altså, kan I se. Jeg kan bare gøre det, at jeg træder på snoren, ikke?
Og han er der, han skulle så ud og lave sit, kan I se, ikke? Og det er naturligt, fordi jeg vil gerne have mine hunde gå derud og gøre det, i stedet for at gøre det på fortovet eller på vejen, ikke? Nu kigger hun, ligesom, det er et mærkeligt billede det her. De andre er bagved, han er foran. Så det jeg gør, det er at vente på, at det er, at han lige kommer tilbage. Når han er færdig med det der, ikke? Og der skal jeg så også have hende tilbage, ikke? Nu kommer hun af sig selv. Nu kommer han også, fordi nu har han været på toilettet og lavet uden træk og slip. Men det er der. Nilo, kom dreng. Der er så meget læring i det, hun gør nu, og egentlig bare står og egentlig bare er der. Det der, det får hun en godbid for. Simpelthen fordi, at det er jo en adfærd, jeg gerne vil have. Så det er det, vi gør. Jeg synes, hun har været dygtig. Jeg siger ikke en hel masse. Jeg viser hende bare helt stille og roligt. Men godbid, at det der, det er fantastisk. Kom, skat. Så sådan kan I andre altså også. Nu vælger jeg lige at gå baglæns med hende, ikke? Så jeg kan være sammen med jer. Så sådan kan I andre altså også gøre det. Men det er jo ikke første skridt. Første skridt er jo at sidde stille og se de andre hunde bevæge sig. Og så kræver det selvfølgelig også, at man har nogle hunde, nogle venner, som egentlig har nogle hunde, som er fornuftige. Hvis ikke de kan det der med ikke at gå hen til de andre hunde, så kan de jo bare træne det i snor også. Længere er den jo ikke. Kajsa, kom. Kajsa. Der igen, hun skal fravælge dem, og så komme hen til mig. Det er godt, skat. Det får hun selvfølgelig en for. Sådan. Så god træning til jer andre. Kom. Så det er altså det, I kan. Så god arbejdsløst. Vi arbejder videre med Kajsa. Jeg tror også, hun skal ud og lave noget nu. Så det får hun lige lov til af sig selv.